historien om indtoget i Jerusalem. Finder vi i Lukas kapitel 19 og fra vers 28. Efter at have sagt det, gik han videre på sin vej op mod Jerusalem. Da han nærmede sig Betfage ved det bjerg, som hedder Oliebjerget, sendte han 2 af disciplene afsted og sagde: gå ind i landsbyen heroverfor. Når jeg kommer ind i den, vil finde et føl, som står bundet, og som ingen nogensinde har været på. Løs det og kom med det. Og hvis nogen spørger jer, hvorfor løser I det, skal I svare: Herren har brug for det. Da de 2 disciple gik, de 2 disciple gik, og de fandt det sådan, som han havde sagt dem. Mens de var ved at løse følget, spurgte dets ejer dem: hvorfor løser I følget? De svarede: Herren har brug for det. De kom så hen til Jesus med følget og lagde deres kapper på det, og Jesus satte sig op. Og hvor han kom ridende, bredte folk deres kapper ud på vejen. Da han allerede nærmede sig vejen ned ad Oliebjerget, begyndte hele discipleskaren glad at prise Gud med høj røst for alle de mægtige gerninger, de havde set. De råbte: velsignet være han, som kom, kongen i Herrens navn. Fred i himlen og ære i det højeste. Nogle farisæere i skaren sagde da til ham: Mester, sæt dine disciple i rette. Men han svarede: jeg siger jer, hvis de tier, skal stenene råbe. Jeg er ikke teologisk bibelkyndig og taler ikke som sådan. Jeg forsvarer ikke nogen doktriner og angriber heller ikke nogen. Det leger egentlig folk selv om. Når jeg taler, så taler jeg som et vidnesbyrd om, hvad ordet betyder for mig, og forhåbentlig til inspiration for andre. Men jeg er meget, meget glad for at få lov at sige noget på Palmesøndag. Fordi Palmesøndag, hvor vi fejrer indtoget i Jerusalem, jeg kan ikke komme i tanke om nogen steder i Bibelen med en bibelsk historie, der handler om mere fest, fejring og stemning. Så jeg burde sende en tak til dem, der er udeblevet i dag. Så jeg får muligheden for at dele noget fra mit hjerte. Fest, fejring og fint besøg. Det er Palmesøndag. Fint besøg. Skaberen selv er kommet og har besøgt sin skabning. Det er ret stort at tænke sig det. Vi synger i en eller anden gammel sang: han skabte selv det træ til korsets planke. Og her er det ligesom om, at folk begynder at fatte det. Ej, de har nok ikke fattet det helt, som Marianne var lidt inde på. Ganske meget ikke fattet, men her er den her mand, som render rundt og laver alle de her vældige ting. Og de har alle skrifterne, alle ordene fra gammel tid. Forventningen om Messias, der skal komme. Og han gør så mange ting, der lugter af Messias. Så folk bliver begejstrede. Og det er ham. Nu kommer han ind i Jerusalem, sagt modigt ridende på et trældødsføl, som der var blevet forudsagt mange år før. Alting sikrer af god stemning. Og Jesus påstår endnu, at selv stenene sikrer. Paulus siger et eller andet sted noget om, at skabningen selv vonder sig og glædes over, venter på længes efter, at Guds folk skal åbenbares.
Så når skaberen besøger sin egen skabning, så vibrerer skabningen. Men når vi hører historien, så er der selvfølgelig lidt malurt i bageret, fordi vi har læst lidt videre, vi ved godt, hvad der sker allerede på fredag. Ja. Det gør jo, at vi tænker lidt over det på en anden måde, end som måske de mennesker, der stod der og hyldede Jesus, gjorde. Men som Marianne allerede har nævnt, Jesus vidste godt, hvad de indeholdt. Hele den her scene, når man ser Jesus drager ind i Jerusalem. Der er fest og fejring, der er stemning, høj stemning. Og Jesus er med på den. Han sender disciplene ud for at hente følge. Han er helt med, han i rette sætter ikke nogen. Men han ved godt, hvad der skal ske. Det får mig til at tænke tilbage til min egen ungdom. Dengang, hvor jeg lige oplevede den der karismatiske fornyelse, oplevede, at okay, det er faktisk rigtigt. Gud er der. Det er ikke bare min barnetro, det er ikke bare min fantasi, det er ikke bare noget, jeg drømte. Nej, Gud er virkelig. Ikke nok med det. Han hører bøn. Vi kan bede til ham. Han hører. Wow, det var stærkt. Vi oplevede åndens kraft, vi oplevede Helligåndens virke, vi oplevede, at Gud talte til os, åbenbarede os vores syn og profetiske ord, og det var vældig, vældig stærkt. Så gik der nogle år, livet forandrede sig, og på et tidspunkt gik det op for mig, at mens jeg var ung, hele verden skulle høre om min Jesus. Og jeg tænkte, at hele verden må da gøre, ligesom palmesøndag. Bane vejen for ham, lægge palmer på vejen for ham. Og vi kommer der med verdens bedste budskab. Men på et tidspunkt gik det op for mig, at der var en verden inden i mig, som havde mindst lige så meget brug for frelsen. Og så kommer den her tid med indre ransagelse og indre lægedom, udfrielse og et helt anderledes dybere forhold til Jesus. På en eller anden måde så tænker jeg, at det er lidt den der livscyklus i vores kristenliv, at Gud giver os den der fest, den der fejring, den der glæde over frelsen. Det er en del af det. At vi fryder os og glæder os, selvom at vi godt ved, at hen ad vejen kommer der også svære dage. Men vi fejrer, fordi at Gud er kommet ind i vores liv, og der bliver han også, selvom at dagene bliver svære. Og Jesus er ikke den, det synes jeg også er værd at bemærke, han er ikke den, der ligesom ødelægger forventningen. Han kommer ikke og siger, ja, det er meget godt, nu er du nyfrelst og glad, og alt er fint, du skal lige vide. Det bliver anderledes. Det ved han godt, det gør, men han tillader os festen og fejringen. Faktisk har vi en Gud, jeg vil faktisk få at påstå, det er en af de ting, som er forskel på vores Gud, og så alle mulige andre religioner og mærkelige lærdomme og tanker om det guddommelige. Det er, at Gud faktisk påbyder os at feste. Der er masser af regler i Det Gamle Testamente om fest. Ja, faktisk skulle der være festforsamling én gang om ugen. Og ikke nok med det, så var der alle de fester i højtiderne, der var også festforsamlinger. Så Gud påbyder os faktisk at feste. Så er der ofringerne, ikke alle ofringerne, nogle af ofringerne skulle brændes helt og aldeles, men nogle af ofringerne var også beregnet på, at man skulle spise og glæde sig.
Om I fester med eller ej, det må I sætte om. Om ikke I fester, så gør stenen. Og det minder mig lidt om den her historie i Det Gamle Testamente om dronning Ester, som fik at vide af sin onkel. Prøv her. Hvis ikke du går til kongen og prøver at få ham til at indsætte en dårlig idé og slå alle jøder ihjel, hvis ikke du gør det, så skal Gud nok hjælpe jøderne alligevel. Men det kommer ikke til at gå dig så godt. Det her, det er en mulighed for dig. Jeg vil ikke lige jorden på, men så sådan vi står der med. Fordi Gud havde alle de her løfter til Israel, blandt andet at Jesus skulle komme, og at Jesus en dag skulle ride ind i Jerusalem, og at det skulle fejres. Blandt andet fordi, at det havde han allerede i tanke. Derfor, og det var det, Israel var kaldet til. Så derfor, så kunne Gud jo ikke lade Israel dø. Så derfor vidste Mordecai, at det kommer ikke til at ske. Men du har et valg, om du vil være med i det arbejde eller ej. Og lidt på samme måde stiller Gud også over for de her valg. Vi kan være med i Guds fest. Vi kan være med, eller vi kan lade være. Men Guds vilje kommer til at ske, om vi vil eller ej. Det kommer vi ikke til at hindre. Der er meget fest i Bibelen. I åbenbaringsbogen læser vi om bryllupsfesten, der skal være i tidernes ende. Og Jesus taler en del om bryllupsfesten. Han taler blandt andet om det her med bryllupsklædningen, at Gud indbyder til fest, men den, der ikke har bryllupsklædningen på, bliver udelukket. Han taler om de 10 brudejomfruer. Nogen har olie på, andre har ikke. Der står i et af brevene i Det Nye Testamente, arbejd på jeres frelse med frygt og bæven. Så der er en del af det her med påskens budskab omkring, at der er en forberedelse. Der er en forberedelse til Guds fest. Og alligevel, så starter det med festen. Palmesøndag starter med en fest. Det er sådan lidt det paradoksale i det her. Gud har gjort det. Vi kan være med eller ej. Så der er ligesom både noget profetisk og noget umiddelbart i det her indtog i Jerusalem omkring Guds fest. Det er lidt ligesom, hvis man får et nyt arbejde. Man får en ny stilling. Der er grund til at feste. Så samler man måske nogle venner, måske noget familie, et eller andet, for at holde en lille fejring. Jeg har fået en ny stilling, nyt job, noget nyt begynder, starter på et nyt liv. Når det så bliver mandag morgen, så skal man jo så se til at gøre arbejdet. Men det ændrer jo ikke på, at der er grund til at fejre. Og så tænker jeg lidt, det er med den her fest. Når vi ser på Palmesøndag, så stod der jo en gruppe mennesker der. Og på en eller anden måde, man kan sige, at der var 2 grupper. Der var dem, der fejrede og festede, og dem, der sagde, få dem til at være. Og på en måde er de begge ret. Og på en måde havde de begge grupper helt forkerte motiver. Dem, der festede og fejrede, Jesus vidste godt, at deres forestilling, deres forventninger, var ikke helt rigtige. De forventede, der kom en Messias og ryddede romerne af vejen og gjorde Israel til en mægtig nation igen. Og der var andre, der ved mere om det end mig. Men de havde i hvert fald nogle helt andre forventninger, end at Jesus skulle komme og lide og dø og rense os for vores synder. Og dem, der var imod, de havde i hvert fald også nogle forkerte motiver, fordi de var bange for deres status og
derfor ville de ikke have det her festivitas. Og alligevel havde de på en måde begge ret. Dem, der sagde, at der var ikke grund til at fejre, havde på en måde ret. Dem, der sagde, at der var grund til at fejre, havde på en måde ret. Og hele misforståelsen ligger i det der med de to messiaser, som egentlig var en og samme. Jeg tror vi jo der, at Jesus er den en og samme. Palmesøndag var festens begyndelse. Festen, hvor invitationerne ryger ud i alverden. Kom og vær med. Kom og vær med. Guds rige. Guds rige er kommet nær. Omvend jer og få Guds bryllupsklædning på. Lad os iklæde os det nye menneske. Jesus siger, den der tror på mig, giver jeg magt til at blive mit barn. Invitationen ryger ud. Det er fest. Yes, nu starter det. Og den anden del, det er festens afslutning. Det er rigets etablering. Og det er min inderlige overbevisning, at når Jesus taler om stenene, der vil råbe, så er det et profetisk ord. Når stenene råber, det er der, hvor festen når sin afslutning. Menneskene, der fejrede med palmegrene, det var festens begyndelse. Når stenene råber, så er det festens afslutning. Eller ikke festens afslutning i den forstand, men så bliver det rigets etablering. Og hvad er det for nogle sten, der råber? Ja, det kan man jo sikkert have mange forestillinger om. Jeg tænker, rigets etablering, når vi begynder at tale om den del af det, så er der også en dom. Det står der en hel del om også i Åbenbaringsbogen, hvor der også står om bryllupsfesten. Der vil også være en dom. Og når vi tænker på en dom, så tænker vi tilbage på syndfloden. Og hvis der er én ting, stenene råber i dag, så er det, der var en syndflod. Den er god nok. Det kan man se overalt, når man virkelig studerer sten, klipper, hvordan de bliver formet, deres formationer. Man graver ned i det, så råber stenene, der var en syndflod. Og som det var i Noahs dage, vil det være ved Jesu genkomst. Det forråber stenene. Så jeg tænker, der er 4 ting, jeg har lyst til lige at trække op her. Palmesøndag. Når Jesus siger, stenene vil råbe, hvis de tier, så siger han til mørkets fyrste, Guds vilje sker, om du vil eller ej. Da Gud fra tidernes morgen sagde, ja, du kan hugge kvindens afkom ihjel, men han vil knuse dit hoved. Kommer det til at ske? En besked til mørkets rige. I gør, hvad I vil. Gud har alligevel magten. Det er også en besked til alle dem, som ønsker at følge ham. Alle dem, der ønsker at være med i festen. Han forsvarer dem. Ligesom han forsvarede Maria over for Martha. Hun har valgt den gode del, den skal ikke tages fra hende. Du vil være med eller ej, men hun skal have lov at søge mig. Og på den måde forsvarer Jesus dem, der fejrer. Ikke ved at give dem ret, for det ved han egentlig godt, de ikke har. Men han forsvarer dem ved at sige, dem, der vil følge mig, skal have lov, og jeg har magten.
Ligesom baner han en vej i mørket for os i lyset. Og så er der det budskab, at stenene råber. Nu kommer han. Det er værd, at vi hører det. Det er værd, at vi lægger mærke til det, så vi sørger for at have vores bryllupsklæder klar. Så vi sørger for at søge ind til Guds hjerte, så han kan rense vores hjerter, så vi kan være hele og rene og klar til at modtage ham.